som bliver spillet henholdsvis den 27. juli og 3. august. Brøndby er trukket op. Vi formoder, det bliver sådan, medmindre der kommer lidt mere spænding på banen her. Det gør det. 2-1 til finnerne. Og det er jo igen ganske konsekvent udnyttelse, må man også bare sige her, hvor vi sidder næsten og glæder os over, at Brøndby er en del af næste runde. Og så bliver det altså 2-1 til finnerne. Og måske er der spænding. De har lavet 2 mål i første. Så hvorfor kan de ikke lave 2 i anden? Og det er, som der står skrevet, Sona, som er målscoren her. Og det er fremragende sparket. Det er jo lidt tilfældighed, at bolden falder ned i det område der. Den løbeduel med Kasper Fisker, den vinder han ret så klart. Nej, der får så... sargıdayım da oyuna dahil olacak Mizak Koli. Ve bir kadar sonra Lepo. Vensterbak, som har været i Ingolstadt i sidste sæson. Og det er selvfølgelig det, man især snakker med Brøndby, den her vensterbak-position, hvor er det i dag. Sigurdsson, som spiller der, men nu tyder det altså på, at der kommer... Men det er klart, det er selvfølgelig noget, der spekuleres i meget omkring Frederik Brøndovs fremtid nu. Jeg ved også, at vores Superliga-redaktion arbejder stenhårdt på en historie. Modsvar påkrævet fra Brøndby. Appeller fra offside hos de finske forsvarer frem i banen. Første halvleg. Ja, Alexander Sonny var helt tydeligt dikteret det høje pres igen for at få aggressivitet ind i hånden i Brøndby-holdet. Sonny med arbejde igen. Uha. Det er nervøst, det der foregår defensivt for Brøndby lige nu. Ja, som vi så mod FC Midtjylland. Pukki ind, og Pukki har selvfølgelig noget fart, som Halimi ikke har. Fantastisk. Klenon top istiyor. Cerme meydançasında da top Andre Klenon'a gelir. Onun ötürmesi soluna uzak günce topu gönderdi. Orası da også. Så kan gøre en ende på finnernes jagt. Det må at Bølling kommer ind i stedet for Makula. Ja, jo topscorer sidste sæson for Brøndby. Yeah.
sonra. Tätä vahvasti ja ottaa sitä palaa. Altından ettiin. Ve top kapı xəttiyle paralel bir istiqamette. Gedir. Ei saa kunnolla siinä jalkaa väliin. Nyt on Tomic sitten. Pääsikö sieltä pommittamaan? Ei pääse. Ebramin soona. Ebrima soona taistelee. Taistelee kyllä loistavasti. Sen saa povratnika u finskin odometre. Tiem je živio član Kupsa in Ropsa. Pored dvih finskih klubov. Igrao je tudi u Kazahstanu za Vostok. Letano gometaš Hercegovine in zagotovo se bo zrinskemu nasprotniku Maribora kvalifikacija za njega. Prvakov še strega je tole žogo. Zlaka Lampi. Abas. Abas ima priložnost. Zohna. Zohna je po mnenju Grka. Brežo, VPS Vase. Takrat je Vasa trikrat slavila z 1-0. In v nedeljo odigrala te. Naslednji krog kvalifikacij. Obstaja precejšnja verjetnost, da boste Goričani. Avto na neti. Beto. Kapı xəttiyle paralel bir istiqamette. Gedir. Yalnız indi oyuna daxil oldu. Kaliyeviç. Sonra. Klenon. Klep. Efiong ama Kamran Ağayeva birebir duelden o bu defa məğlub oldu. Birinci oyunda hesabı açan futbolçu idi Efiong. Sonra gözəl mübarizə apardı. Topu kazandı. Sertan Taşkın burada. Ötürməsi nedir? Ötürmə keçmir. Vəziyyətdə daha səliqəli, daha dəqiq oynamaq lazımdır. Sonra geri oynayır.